Odense Kommune skal være klimaneutral i 2030, så derfor skal odenseanerne blandt andet blive bedre til at cykle, gå eller bruge den kollektive transport. I en by, der igennem årtier har prioriteret vor tids hellige ko, privatbilismen. Det der kun igen, det er i virkeligheden at få skabt en by, hvor det er, at man får biltrafikken ned, samtidig med, at byen den ånder og lever. Man har fået fjernet rigtig meget af den gennemkørende trafik, samtidig med, har man fået sat hastigheden ned. Man har fået bilerne ind i parkeringshuse og væk fra gaderne, så der er mere plads til grønne byrum, man kan ånde og være i. Og på den måde så i virkeligheden skabt en levende by med færre biler og med bedre forhold for cyklister. Og det er jo klart noget af det, vi kan lade os inspirere af i Odense, at vi kan se, at en by godt kan fungere på en grønnere måde. Sagde klimarådmand Tim Vermund, da han fredag offentliggjorde en længere proces, hvor en studietur til den belgiske by Gent, der har lukket centrum for CO2-forurenende transport, sammen med en række oplæg fra erhvervsliv, borgere og interesseorganisationer, skal hjælpe byrådet med at vedtage en plan om, hvordan en omlægning af de odenseanske transportvaner kan være med til at reducere udslippet af kommunens drivhusgasser med 107.000 ton CO2 inden 2030. En opgave, der kræver flere forskellige indsatser for at få borgerne til at erstatte benzin- og dieselbilen med noget andet. For eksempel så vi har taget udgangspunkt i Rugårdsvej, men det kan være andre indfaldsveje til Odense også. Der handler det om at sige, at de prioriteres til grønne mobilitetsformer. Det vil sige, det er til gang, til cykel, det er til kollektiv trafik og elbiler. Det vil sige, at det eneste, der ikke vil kunne færdes i de grønne korridorer, det er fossilbiler i fremtiden. Og man kan sige, at den måde, man skal rulle ud på, det skal man jo gøre klogt, så man sikrer, at fossilbilen ikke bliver afskåret fra bymidten, men at det bliver ikke altid den direkte vej. Og vi har lagt op til at sige, at hver anden korridor i Odense er grøn, hver anden er for alle. Lød det i et af forslagene fra Team Urban Creators, der forestiller sig såkaldte grønne korridorer, der er forbeholdt de ikke fossile transportmidler. Det er et af de fire tiltag, som vi har taget fat i, som faktisk betyder allermest. Fordi det er her, at gå ind og piller i det tidsmæssige forhold imellem forskellige transportformer. Det vil sige, at det at køre i bil, det kommer til at tage lidt længere tid, end hvis du vælger cyklen. Det vil sige, at incitamentet til at vælge cyklen bliver lidt pludselig større. Så det er faktisk der, hvor det giver en rigtig stor effekt, fordi du påvirker tidselementet i det. En anden måde at gøre det mere besværligt og tidskrævende at vælge bilen, er at gøre indfaldsveje som her Otterupvej, indsporet til fordel for busbaner, eller at presse benzin- og dieselbiler ud på omveje på ringvejene, ved at ensrette og forbeholde nogle veje til grønne trafikanter. Et andet forslag, der kommer fra rådgivningsfirmaet Nigras, handler om gradvis i henholdsvis 2025 og 2028 at sænke hastighedsgrænser og begrænse adgangen for benzin- og dieselbiler, jo tættere man kommer på centrum. Vi skal have lavet nogle hastighedszoner, som skal nedsætte hastigheden på biltrafikken, så vi foreslår en hastighedszone på 20 km/t inden for ring 1 og 30 km/t inden for ring 2, og så 30 km/t i byerne, eller de byer, der ligger mellem ring 3 og ring 2. Og ud over det, så skal vi have lavet nogle vareleveringshops, også langs de her forskellige ringe, og vi skal have lavet nogle emissionszoner i forhold til, hvilke typer køretøjer, der kan køre inden for de forskellige ringe. Og de kommer til at træde i kraft som sådan et rul hen over de næste par år, så det ikke er fra 0 til 100, eller fra 100 til 0 er det vel nok nærmere, men at det er en tiltagende sådan stramning af, hvilke typer køretøjer. Og der har vi jo netop de her milepæle, som hedder 25 og 28. Og det er dem, som vi lægger os op af i forhold til, at den der skrues skal strammes mere og mere. Andre forslag handler om at hæve p-afgiften og fjerne parkeringspladser i de offentlige rum i centrum, hvor der også skal være flere gader, der er forbeholdt cykler, busser og elbiler, med en ambition om ikke kun at reducere udslippet af CO2, men også at skabe grønnere, mere miljøvenlige og attraktive byrum uden osende og larmende biler.
nede i Asylgade, som er en centralt placeret parkeringsplads, som kommunen i øvrigt ejer inde i Odense. Der kunne vi se, at hvis vi fjerner al parkering her og laver for eksempel et madmarked, det er et forholdsvis hurtigt træk, man kan lave, hvor man kan vise, hvordan kan vi bruge byrummet anderledes, end det bliver benyttet i dag. Altså, det vi har set i Gent, det er, at man har vendt trafikhierarkiet på hovedet, så at sige, sådan at det i virkeligheden er fodgængere, der prioriteres højst, dernæst cyklister, dernæst kollektiv trafik og til sidst biler, og måske også med en skelnen mellem, om det er en fossilbil eller en elbil. Og det betyder, at man ikke længere indretter en by på bilernes præmisser, men på de andre trafikanters præmisser. Og det, som vi har set, det er, at det simpelthen skaber en mere livlig og levende by, hvor at butikkerne er velfungerende. Det er jo en bekymring, rigtig mange har, både butikker og også en del politikere. Det er, at hvad skal der ske med handelslivet, hvis der ikke er biler? Men dernede, der viser det sig, at det fungerer ganske udmærket. Og butikkerne er jo sådan set lidt ligeglade med, om der kan køre biler ind i byen, hvis bare der kommer mennesker ind i byen. Der er i den grad mange gode ting, vi kan bruge for Gent, og vi skal også være klimaneutrale i Odense. Men det er, der er den grundlæggende forudsætning og grundlæggende problemstilling ved at bruge den model for Gent, er, at man skaber en by for byen, og dermed alle dem, der bor i byen, de kommer til at bruge byen og have det fantastisk godt med det. Og det er rigtig dejligt. Men dem, der bor udenfor, de begynder at bruge byen mindre. De begynder at handle mere i deres centre, Rosengård Center og Tarp Center, hvis vi kigger i Odense. Og det er det, vi skal være meget, meget opmærksom på. Det er konsekvensen for vores butiksliv og handelsliv, altså vores virksomheder. Konsekvensen for vores lokalområder. Hvad vil de betyde? Hvor vil de begynde at handle henne? Vil de overhovedet bevæge sig i byen? Eller vil de bare beholde sig derhjemme, tage til andre byer? Og til sidst er vi også lidt nervøse, eller meget nervøse for, bekymrede for, dem, der ikke kan. Altså dem, der ikke har råd til en elbil. Og dem, der ikke kan bevæge sig, fordi at de enten bliver ældre, vi får flere og flere medborgere i Odense, som ikke kan tage cyklen, eller som ikke kan tage bussen, men som faktisk har brug for en bil. Forslagene fra de tre rådgivningsfirmaer handlede meget om at gøre det mindre attraktivt at bruge de benzin- og dieselbiler, der pt. Er omkring 80.000 af i et Odense med 200.000 indbyggere. Imens man hos de byrådsmedlemmer, der skal træffe de endelige beslutninger, er optaget af at finde de alternativer og kompromiser, der også skal realiseres inden for nogle økonomiske rammer, og der især skal investeres i en bedre kollektiv trafik med flere og bedre billigere busser. Det er klart, at vi i første omgang med letbanen har fået noget højklasse kollektiv trafik, men den kører jo ikke alle steder. Så derfor er det enormt spændende at finde ud af, hvordan kan vi via busbaner gøre bedre plads til, at busserne kan komme oftere frem og tilbage. Og så tror jeg også, at vi er nødt til at få prioriteret kollektiv trafik noget bedre, så vi samtidig med, at vi gør det lidt mere besværligt at køre bil, måske få lidt færre parkeringspladser, lidt dyre parkering for bedre muligheder for kollektiv trafik. Og så skal vi altså ikke glemme cyklerne, fordi det er vores helt unikke redskab at skabe bedre cykelforhold, så endnu flere og får lyst til at cykle. Jeg er meget, meget enig. Det at gøre det attraktivt er ekstremt vigtigt. Og derfor er det jo gulerod, vi skal frem med. Vi skal have langt flere busafgange. Vi skal måske have flere letbaneafgange. Vi skal kigge på priserne. Vi skal have flere cykelstier. Vi skal gøre det mere attraktivt at tage cyklen og gå. Men det der med at have en korstog og en ideologisk skridt imod biler, imod dem, der køber både billige biler, fordi de ikke har råd til mere, eller dem, der faktisk har brug for bilen, fordi at de bor i det nordlige Odense og arbejder ude i Tikkenbyen, eller kommer fra Nordfyn og kører gennem Odense for at komme ud motorvejen, eller bor i Bellinge og skal ind i centrum og arbejde, eller til tandlæge eller til læge. Jamen, dem skal vi også passe på. Jeg vil gerne forhindre den gennemkørende trafik. Den er unødvendig. Vi skal sikre den trafik, der skal ind til byen, den der har det andet her. Dem, der skal på arbejde, dem, der skal ind og handle her, dem, der skal til lægen, har ærner i midtbyen. Vi skal forhindre den trafik, som bare suser gennem kommunen, og som ikke gør andet at genere Odense. Men Søren, hvis vi så siger, at det skal stadigvæk være muligt at tage sin benzin- eller dieselbil, for dem har vi jo en del af her i byen, og det vil vi også have i fremtiden.
så når vi jo ikke de her mål her. Nej, det er jo et dilemma, og derfor synes jeg også, nogle af de her tanker, der er om at kun gøre det muligt for elbiler, det giver en social slagside, som jeg er bekymret for. Der er rigtig mange odenseanere, der ikke har en elbil endnu. Jeg tror også, vi ser rigtig mange, der får det over de kommende år, og hvor vi ser en gradvis udskiftning. Der er jo et stykke tid til 2030 endnu, men jeg er bekymret for de familier, der har en bil, de har investeret i, og som jo ikke er, nødvendigvis er verdens dyreste, og som ikke har en stor økonomi til at skifte ud, at vi gør det dyrere for dem at være odenseaner, når de skal ind og bruge nogle af byens tilbud, at de så skal med kollektiv trafik, som jo i Odense er dyr, kontra en p-billet, som er billigere, hvis du er 2 eller 3 eller 4. Siger den konservative rådmand Søren Vindel og tager hul på svære politiske forhandlinger om, hvilke trafikanter, der skal prioriteres, når byrådet skal finde transportområdets bidrag til at gøre Odense Kommune klimaneutral i 2030. Det er det, der vi ved virker med kollektiv trafik, det er, hvis frekvensen er så høj, at du godt kan miste den ene bus, og så tage den næste bus, og stadigvæk nå derhen, hvor du skal i tide. Så det er klart, at frekvensen spiller en kæmpe stor rolle, og hvis vi frigør kapacitet på vejene, og sørger for, at busserne kan komme hurtigt frem og tilbage, så får vi mere bus for de samme penge. Så dels skal vi selvfølgelig bruge flere penge på kollektiv trafik, men vi skal sådan set også indrette byen efter det. Og desto flere mennesker, der bruger kollektiv trafik, desto flere penge får vi også til at lave endnu mere kollektiv trafik. Så det er den der positive spiral, vi skal have skabt i vores by, og derfor kræver det, at vi indretter hele byen på en måde, hvor det er kollektiv trafik, cykler, får forrang foran bilerne.